golfbaner. Verdensklasse. Det ord går igen og igen, når man besøger Hills Golfklub ved Göteborg. Vi har aldrig prøvet noget lignende. Selv på en regnvejrsdag kunne denne lille danskergruppe slet ikke få armene ned. Banen blev anlagt i 2003 og regnes for en af de bedste i Sverige. Jamen, det har været en fantastisk oplevelse. Det er helt klart den mest spektakulære bane, vi nogensinde har prøvet. Og vi har været vores vej omkring, ikke mindst her i Sverige. Det er fantastisk at lave sådan en bane, hvor man har et skønt udsigt og fantastisk syn for samtlige golfhuller. 18 unikke huller, som er svære alle sammen. Specielt niveauforskellene gør jo, at man står oppe på toppen og har måske mellem 40 og 80 meter nedad, og det giver jo i sig selv en fantastisk oplevelse. Vi har lige siddet og talt sammen i gruppen om, at skal vi spille her igen, så bliver det i bogey. Den er simpelthen for hård grund. Den spiller sin fulde længde, og vi har nok gået 15-20 km i dag. Banen her ved Göteborg er med i et koncept fra det danske firma Golf Sverige.dk, der tilbyder golfpakker til hele Sverige. Det udsprang fra, at vi selv i sin tid havde en forkærlighed for at komme til Sverige og spille golf, og kunne ikke rigtig finde en oversigt over de svenske golfbaner på dansk, med kørselsvejledning og alle de basale informationer, man gerne vil have. Og så fandt vi på at lave en hjemmeside, som listede alle golfbanerne op herovre i Sverige. Og der kan man se, hvad for nogle golfbaner, som er interessante at spille. Man kan se deres greenfee-priser, man kan se kørselsvejledning, man kan se vejret, så man kan finde ud af, hvad man gerne vil spille. Der er jo utrolig mange gode baner her i Sverige, men der er nogle helt i top. Det er Barsebäck, der er PGA of Sweden, der er Wassertorp Golfklub, og så er der så et hav af andre golfbaner, som ligger lige i niveau under, men stadigvæk holder en utrolig høj klasse herovre. Fra Göteborg tager vi sydover til Halmstad Golfklub, og nu er vejret klart op. Der er 2 baner, en syd- og en nordbane. Her kan man virkelig tale om maskingolf, men forklaringen er, at der er kommet godt gang i pigegolfen i klubben, efter der i 2008 blev afviklet Solheim Cup på Nordbanen. Det var en väldigt bra marknadsföringssak och det har gett oss många gäster helt enkelt. Och det är många som har talat om norra banan och den är som sagt värd ett besök och det är ju något väldigt speciellt tycker jag. Hvilket hul synes du selv er det bedste på Nordbanen? Det bästa hålet på norra banan tycker jag personligen är 6:an, men de flesta pratar om 16:e hålet på norra som är vårt signaturhål, som de flesta minns. Halmstad, en hyggelig bane med hyggelige mennesker og masser af plads til gæstespillere. Vores koncept, udover at vi har en listevisning med alle baner og så videre, det er, at man kan gå ind og hente 3 tilbud på sin golftur. Hvis man ikke er så vant i det svenske, så er vi lidt mere eksperter på det område. Og derfor så har vi lavet sådan en service, hvor du kan hente 3 tilbud. Du skriver bare, hvornår du skal afsted, og hvor du godt kunne tænke dig, hvilket område. Og så går vi så ind, og så finder de steder, hvor der matcher de ønsker, som man har. Og det gør det jo væsentligt nemmere at, ligesom at prøve lidt af på, hvordan det er i Sverige. Fra Halmstad fortsætter vi igen sydpå. Næste stop er Båstad.
Og så har man også sagt tennis. Vi bor lige ved siden af centercourt, og her oser det af tennis. Jamen helt klart, det ligger simpelthen her, og det har været tennis her i 65 år. Så der er masser af tennis og masser af historie i det her. Det er et mega for golfspillere også. Ja, og det passer jo så fint. Altså, golfspillere trives her, fordi der er mange golfbaner i området. Man kan ligesom kombinere, lave flere forskellige golfture. Man kan nyde spa og sauna og kaldbadhus og så videre, og god mad ind imellem der. Og så er man klar til golfrunden næste morgen også. Men hvordan er interessen så for at komme til Sverige og spille golf? Den er enorm. Kvaliteten af de svenske golfbaner og priserne er så eftertragtet for danskere, at de meget, meget, meget gerne vil herover. Og ikke kun i Skåne, hvor du har 70 golfbaner, men helt op til Göteborg og Vänern rundt og Stockholm og Jönköping. Og hvis man nu er morgenfrisk, så er der en dukker derude. Helt klart, og den er lige så dejlig om vinteren, siger dem, som er vinterbadere der. Så solopgang 5:30 om morgenen, det er også godt. Ja, det er så smukt altså. Ja. Og at sidde derude i kaldbadhuset, der så tidligt om morgenen der, og se solen gå op, der findes ingenting bedre. God start på dagen. Golfregler kan være indviklede og kedelige, men det er godt at kan dem. Der er slag at hente. Her får vi et nyt spørgsmål om golfregler. Ja, jeg har lige samlet min bold op her, fordi den lå nemlig på et sprinklerdæksel. Og et sprinklerdæksel, det er jo en ikke flytbar forhindring, som den må man droppe fri af, altså tage lempelse uden straf. Nu har jeg så fundet det nærmeste punkt for lempelse, og vi så droppe inden for en køllængde af det, ikke nærmere hullet. Så nu dropper jeg. Hov for søren. Bolden ruller ind i en bunker og kommer til hvile i bunkeren. Hvad nu? Jeg vil selvfølgelig meget gerne droppe om, og det mener jeg også, jeg skal gøre. Men min medslagsspiller han siger, at jeg godt nok er en tøsedreng, og man ikke må droppe om, bare fordi bolden ryger i en bunker. Hvem er så egentlig ret? Svaret på det er, at man ikke bare må, men man skal droppe om, når bolden ruller ind i og kommer til hvile i en bunker. Så hvis ikke jeg dropper om, men rent faktisk spiller den, som den ligger i bunkeren, så spiller jeg for et forkert sted. Og der er udgangspunktet, der får man 2 straffeslag i slagspil, mens man taber hullet i hulspil. Så der er en række situationer, hvor man ikke bare må, men man skal droppe om. En anden situation er, hvis nu bolden var rullet ind i en vandhazard og var kommet til hvile i vandhazarden, så skulle man også droppe om. Eller hvis bolden var rullet out of bounds og var kommet til hvile out of bounds, så skal man også droppe om. Vi kender det alle. Alt for mange trepot på en runde. Nu kommer der et par gode tips til potningen med Danny Sejer. Godt. Jeg vil gerne vise jer 2 potteøvelser. Og den første øvelse, det er for at få den samme tilgang til alle pots ude på banen. Det jeg gør, er, at jeg stiller mig op med 3 bolde på række. Den første bold ligger 2 fod fra hullet, den næste 3 og den sidste 4. Når jeg laver min prøvesving nu, og alle sving fremover, så sætter jeg et ord på, og det kan være succes. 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 Succes.
På den måde, så tænker man på det samme hver eneste gang, man står over et pot, og man tænker ikke på, om det er et vigtigt pot, eller knap så vigtigt, eller hvad der foregår i spillet. Det er måden at gøre det på. Den næste potteøvelse, jeg vil vise jer, den kalder jeg porten til succes. Så der er en sammenhæng. Jeg stiller 2 tees op her. Meget lille mellemrum, så der kun lige er plads til bolden. Og det er cirka en fod fra bolden. Jeg har læst pottet først, så jeg ved, at den skal derind igennem, for at den går i hul. Når jeg svinger nu, så er jeg meget fokuseret på, at jeg skal svinge ud, lige ud, så jeg kommer igennem porten. Efter min mening, så er det en meget simpel ting, som mange glemmer, at potteren skal svinges ud mod hullet og holdes ude i den retning. Ja, jeg har lige fundet min bold, og den ligger kun en lille smule out of bounds, så jeg tænker på, kan jeg ikke bare spille den, som den ligger? Jeg spørger lige min medslagsspiller, og han siger, det er helt okay, så jeg slår til min bold fra out of bounds. Er det okay? Svaret på det er selvfølgelig, at det er ikke okay. Hvis man slår til sin bold, som ligger out of bounds, så får man rent faktisk 2 straffeslag i slagspil, mens man taber hullet i hulspil for at slå til en forkert bold. Der er nogen, der spørger, hvordan kan det være en forkert bold, når det er ens egen bold, men det er fordi, når bolden ligger out of bounds, så er den tabt, og så er det en forkert bold, hvis man slår til den. Og man undgår altså ikke straf, bare fordi medslagsspilleren siger, at det er okay, at man slår til den. Vi skal til at runde af her fra Rømø. I næste udgave af Golfmagasinet, der skal vi til Gyldensten Golf på Nordfyn. Der er en klub i Danmark, der hedder Golfklub for Enlige. De har sat hinanden stævne i Odense. Så skal vi besøge en tidligere Europaturbane syd for Lissabon. Der er nye regler og instruktion. Næste udgave af Golfmagasinet. Tak for nu og på gensyn.